ny dansk mester i enkeltstart hos junior. Hvad er din første tanke omkring det? Det er en fed det er fedt at være dansk mester, så det var målet, så det er rigtig godt. Hvad var taktikken derude, hvis der var nogen? Altså nu kørte vi jo en rimelig kort distance på 17 km, så det var ikke fordi der var en så stor taktik, det var bare egentlig at ligesom at give gas hele vejen. Og hvordan føles det så at stå øverst på podiet med nationalhymnen i baggrunden? Det føles rigtig fedt. Du skal have tak for det.